Hver dag strømmer flere tusinde Dagrofa-medarbejdere til vores forskellige kæder. De arbejder hårdt for at give kunderne den bedste service og kvalitet. Fokus er på styrket vækst og indtjeningen og sikre effektive processer. Og ikke mindst styrke Danmarks bedste købmænd. En del af dem er ledere, og deres ledelse er af væsentlig betydning for forskellene mellem fiasko og succes. Denne lille film handler først og fremmest om dem. Toppræstationer kræver ikke bare ledelse, men god ledelse. Det kræver klare mål, herunder løbende feedback på, hvordan jeg som medarbejder præsterer for at nå målene. Hvis vi ikke oplever det, mister vi typisk motivationen, og over tiden præsterer vi dårligere. En god leder sørger for at kende sine medarbejderes kompetencer og arbejder professionelt med at få medarbejderne op på det kompetenceniveau, der skal til for at skabe resultater for kunden. Medarbejderne skal vide, hvilke karrieremuligheder de har, både inden for det forretningsområde, de arbejder i, og på tværs i koncernen. Hvis vi ikke hjælper folk med at udvikle sig, risikerer vi at gøre dem dårligere i forhold til at klare deres job, for omverdenen udvikler sig, så medarbejderen skal udvikles med. Vi kan også risikere at miste vores bedste medarbejdere, fordi vi ikke udvikler dem ordentligt. Alt sammen er dårlig ledelse, og det kan være rigtig dyrt. Derfor ved lederen, hvilke udviklingsaktiviteter der findes, bliver efterspurgt og bliver sat i gang. Det kan både være i form af nye kurser, nye opgaver, oplæring på jobbet, coaching eller give medarbejderen helt nye udfordringer, måske i et nyt job i koncernen, og ikke mindst sikre, at efterfølgeren står klar. Det er god professionel ledelse at sørge for, at folk står klar til at overtage pladsen for dem, der rykker andre steder hen, også for lederen selv. Den gode leder har måske udviklet en medarbejder til at kunne tage en leder- eller specialistrolle et andet sted i Dagrofa, og kan selv se sig omkring efter gode kandidater næste gang, der skal rekrutteres. Dermed sikrer vi, at vores dygtige folk bliver i koncernen. Den rigtige rekruttering er guld værd for alle parter. Succesrige virksomheder arbejder professionelt med ledelse og kompetenceudvikling, og i Dagrofa vil vi være en succes. For at kunne have de bedst mulige ledere, og for at kunne arbejde professionelt med både vores mål, vores resultater og alle de menneskelige processer, har vi brug for et styringsværktøj. I Dagrofa hedder det styringsværktøj Opus.